Det var en sån där kväll när festen inte ville ta slut, som man inte ville vakna upp ifrån. Eller så var den redan slut för länge sedan. Bara det att jag vägrade inse det. Det var här jag träffade Anders, en dansk man som skulle ta mig med på en resa som jag inte trodde var möjlig för en människa. En kontrasternas resa, som bara dagarna före hade varit en solskenshistoria för 30-åriga Anders. Vi hade på några timmar kommit varandra nära och när det var dags för ett nattdopp kom vi att tävla om vem som skulle vara först ner till badplatsen och i vattnet. Men ute på bryggan förlorade jag Anders ur sikte. Jeg lå i vandet og opdagede, at jeg ikke kunne bevæge mig. Og jeg begyndte faktisk at synke. Så råbte jeg om hjælp under vandet. Jeg kunne mærke, at det sortnede for mig. At masterne over i Ørnelhavn, dem kunne jeg høre. Bajerne mod masterne, det slog. Og det er det sidste, jeg husker. Og så blev alt sort, og jeg sank til bunds. Jag är med och drar upp den livlösa kroppen på bryggan. Nacken är bruten, det är kaos. När väl ambulansen kommer är hans puls så gott som borta. Men hans hjärta vägrar att ge upp. Jeg kom til skade lørdag, og jeg vågnede torsdag, tror jeg. Det er 5 dage efter. Panik? Ja, jeg tror, jeg havde fået så meget medicin, så det var sådan en blandet tilstand mellem at være klar og så have mange mærkelige drømme. Det var meget, meget uvirkelige sådan, men jeg tror også nok, jeg følte, jeg var meget sulten. Mærkeligt nok at vågne op og tænke på, at man er sulten, men det var jeg. Og så jeg fornemmede, at der var andre, der lå på stuen også. Og der var en, der skreg og havde meget smerte. Og man ligger der og ikke kan noget. Men når man så hører, at der er en anden, der har det meget værre, så tænker man sgu ikke, men ens egen, der kan man sige, situationen kommer lidt i baggrunden. Den traumatiska upplevelsen får mig att dra mig bort från Anders för lång tid framöver. En ren överlevnadsprocess, antar jag. Det hann gå 5 år innan vi skulle ses igen. Då hade vi blivit släkt och jag fick nu för första gången höra talas om hans vilda planer på att med datorns hjälp ge sig ut på havet. Ensam. Bjørn Borgbåndet. Og så... Han tänkte konstruera en segelbåt. En båt som han kunde manövrera helt på egen hand. Den första i sitt slag i världshistorien. Når man kun kan bevæge hovedet sådan her, og man også bliver spastisk, jeg får sungespjæt, så kan jeg ikke køre en bil. Og jeg kommer aldrig til det. Så det der med at drømme om et bilprojekt, det kunne jeg glemme. Men til gengæld, så tænker jeg var rigtig, rigtig glad for at sejle, inden jeg kom til skade. Og så sejle, det er luft i håret og naturoplevelser, og der er en frihed forbundet med det. Meget stor frihed. Og hvis tempoet er lige lidt langsommere end at køre bil, jamen så kan jeg egentlig også godt være med. Så kunne jeg faktisk måske selv styre en båd og opleve, at jeg stadigvæk kan gøre noget selv. Det viktigaste i Anders liv, förhållandet med Lotte, gick inte att rädda. Inte heller ingenjörskarriären. Men kunskaperna hade han kvar.
Och med försäkringspengar på fickan och en nypensionerad teknisk far som sin högra hand skapar han en modell av båten. Och teorin verkar fungera i praktiken. Min del af ombygningen, det er jo den her platform, som kørestolene skal sidde på, eller holde på, når vi skal ud og sejle. Og der vil nok komme rigtig mange overraskelser, for det er ikke afprøvet før. Men jeg synes, at al erfaring fra at bygge modelbåd og det hele viser, at så må man tage de problemer, der kommer, og løse det. Det skal nok kunne lade sig gøre. Det vigtigste er ikke at panikke og sige, at nu duer det ikke. Ja, nu var der jo styr på det, så kunne det også være meget ret med prisen. En befintlig segelbåt inhandlas i Italien och transporteras på hjul genom Europa. Väl på varvet i Frihavnen i Köpenhamn kan det stora arbetet med att länka samman det gamla skrovet med den nya tekniken inledas. Og denne her runding, den er så håndvævet, det kan jo nej. Jag märker att dokumentationen också har blivit mitt livs äventyr. En flykt undan vardagen, kraven, alla måsten. De små framstegen i det lugna vattnet kring Andes fungerar som balsam för min själ. Ett motgift till statusstress och prestationsångest. Specielt bridgen, ikke? Det kan jo give, hvad hedder sådan noget, håndleds fingerskader. Hun var med i sin første turnering. Det er nummer 4 ud af 44. Det er da også meget godt. Det er da ikke gennemsnit. Men det gav ikke noget. Jag fångar bilder när Anders har fullt sjå att fånga dagen. En annan vaknar på fel sida, men vad har Anders att välja på? Anne Mette har haft vårdnadsansvar för Anders allt sedan han lämnade sjukhuset 1 år efter olyckan. Ja. Han havde jo tabt sig 14 kilo, tror jeg. Han var svag, han frøs, han havde det dårligt, han havde det meget dårligt fysisk, da han ikke havde fået nok næring og havde tabt sig så meget, og han jo ikke havde noget muskelaktivitet til at holde på varmen. Så det værste for ham i starten, det var simpelthen kulden. Han frøs så forfærdeligt og kunne jo ikke få varmen. Plus at han havde noget sår, som gjorde, at han skulle ligge i sin seng til aflastning. Det gjorde, at han havde det rigtig dårligt, både fysisk og psykisk, men depression, nej, det vil jeg ikke kalde det. Jeg har mødt rigtig mange forskellige hjælpere, der har budt Anders lidt af hvert. Og jeg vil sige, at jeg har aldrig nogensinde set Anders blive vred eller hisse sig op over nogle ting, som ikke har været berettiget. Jag har mycket att fundera över efter mina Köpenhamnsbesök. Lyckades jag fånga Anders i rätt motljus? Ställer jag de rätta följdfrågorna? Vilka scener fattas? Samtidigt tvingas jag till självrannsakan. Anders bygger en båt. Själv vet jag knappt hur man ser om sitt hus, sköter sin hälsa, får vardagen att fungera. Jobbet inte att förglömma, som måste gå före allt. Villan, Volvon, Voven är belöningen. Är det livet jag lever? Jag skyndar mig tillbaka till Anders värld, där det ändå tycks gå framåt. Men byggnationen kör fast och sommaren närmar sig. Större och dyrare båtar väntar på att få komma ut på havet. 4 meter lange Genova skødeskinner i hver side. Og det var jo smart, inden man monterede de her ting, vel? Det ved du bedst. Ja. Så placeringen bag steg, det er det næste lysrede. At mange parter er involveret, og jeg tror også, at det, at jeg måske får sådan en favorabel pris på nogle af de tjenester,
opbygning. Det gør jo, at så står man ikke forrest i køen i forhold til at få tingene gjort. Kunne jeg slå i bordet og sige, nu skal det laves, jamen så kan det godt være, at det vil gå lidt stærkere. Jag åker hem och avvaktar. Så länge korresponderar vi. Jag listar intervjuobjekt, börjar utan att märka det ställa krav på Anders. Ser drömscenario framför mig på film och glömmer hans situation. Han tvingas påminna mig. Han skriver att han ensam har 20 olika firmor att hålla reda på. Vidare gör Anders klart för mig varför han väljer att lägga ut 1,5 miljoner på ett båtprojekt. Han är förklarad 150% invalid, har inget privatliv, är tvingad att avsätta 20 timmar till att komma i och ur sängen varje vecka. Har ingen käraste, inga barn och backgammon på datorn är det närmaste han kommer en aktiv upplevelse. Jag inser nu att jag tillhör hans närmaste krets. Och som en vän vill jag veta hur man förhåller sig till tragiken. Jag söker upp Lotte, hans livs kärlek, som var med på bryggan vid olyckstillfället. Den dag han blev scannet, og lægerne kom så først til mig og Anders forældre og fortalte om resultatet. Og bagefter ville så gå ind til Anders og fortælle ham, hvad der var sket og hvordan det så ud. Og den tanke at sidde og forestille sig, at de skulle fortælle ham, at han ikke ville komme til at røre sig igen og bevæge sig igen. Det var ja. Det var umenneskeligt. Altså i starten, så var det jo meget, jamen så handlede det hele jo om Anders. Nu skulle vi hjælpe Anders, og Anders skulle komme på fod igen. Og samtidig så var jeg også, så kom jeg ind i en fase, hvor jeg var enormt sur på ham, over at han havde gjort det, han havde gjort. Velvidende, at han selvfølgelig overhovedet ikke har gjort det med vilje. Men man kunne godt, jeg fik de der tanker med, at jeg følte, han havde jo også ødelagt mit liv. Han havde ødelagt sit eget, men han havde bestemt også ødelagt mit. Jeg skulle have haft det her fantastiske liv med ham. Og lige pludselig så var det ødelagt. Jeg skulle kæmpe for fysisk at holde mig i live, kan man sige. Lotte var en anden situation. Hun havde mistet en kæreste. Med de ting, man har sammen. Ulykken på mange måder var værre fra hende. Hej Lotte. Hej. Hej. Hvordan går det? Ja, vi går fint. Ja. Siden i går. Hej du. Ja. Lotte boede sammen med mig, kan man sige, eller sov sammen med mig inde på mit værelse. Og det var helt umulige odds for at have et forhold. Der var hjælpere, der kom ud og ind af værelset mange gange om natten.
vendte mig om natten. Faktisk en gang i timen, og Lotte lå ved siden af, og hun havde ingen privatliv. Jeg tror et eller andet sted, vi begge to kunne fornemme, at det her, det går ikke. Har man lyst til at leve på den her måde? Og jeg følte jo enormt skyld. Jeg havde enormt meget skyldfølelse. På et tidspunkt, så tror jeg nok, at Lotte sagde, at hun ikke rigtig synes, at hun var glad. Og så blev vi sådan mere eller mindre enige om, at vores forhold som kærester skulle stå. Altså, vi har jo haft kontakt hele tiden, hele vejen igennem, lige siden vi flyttede fra hinanden. Og det har jeg jo selvfølgelig også, fordi det er noget, jeg har prioriteret. Jeg prioriterede at se ham. Fordi han stadig betød meget for mig. Det är klart att du tycker att båtprojektet är positivt. Hur ser du på det? Utrolig livsbekræftende. Og det er et typisk eksempel på Anders' holdning til livet, livsvilje og mod. Det var det, ja. Att aldrig få omfamna kvinnan man älskar. Dra handen genom hennes hår. Älska med henne. Aldrig mer en kvinna. När man kan beklaga sig över att leva med en och samma. Eller bara bland kvinnor. Bli pappa sen. Och uppleva den villkorslösa kärleken. För Anders är allt detta lustfyllda i livet att glömma. Ha det godt. Ja, det gør vi. Hej, tak for det. Hej. Vad fyller han tomheten med? Vad dövar han tystheten med? Den manliga ensamheten. Demonen i flaskan. För mig är Anders lugn en gåta. Jeg savner de små ting. Jeg savner det er sådan nærhed med en, man holder af. Det er sådan mest at kunne lige sådan kramme en, eller gå en tur sammen og holde hånden med en kæreste, ikke? Jeg synes også, det er en ting, der er ærgerligt, det er det med mine niecer og nevø. Man ikke kan tage dem op, eller sådan klø dem lidt i håret, eller nogle af de ting. Jag läser om Christopher Reeves, Stålmannen. Han hann ändå bli pappa innan ridolyckan förlamade honom. Det skulle bli trycksåren som tog hans liv till slut. Blodförgiftning. På sistone har Anders pratat lite i förbifarten om sår som inte vill läkas. Han får väl uppleva jungfrufärden. Jag blir kall. Det er ikke lige gået helt den rigtige vej med sorg. Og jeg skal så ind på hospitalet og kigge på det. Det er frustrerende, fordi jeg kan ikke selv gøre meget mere. Jeg spiser det, jeg skal, og jeg tror også, jeg sådan motionerer det, jeg skal på min cykel og passer på. Men såret er ikke helt, som jeg vil. Det er noget af det værste, der kan ske for mig. Det er faktisk at få sådan noget sædesår, som jeg har. Fordi jeg, som man kan se, så sidder jeg ned altid. Hvis jeg ikke sidder ned, så ligger jeg ned. Så der er altid tryk på såret, og det får ingen pause. Highway to hell. Du har aldrig någonsin känt en stark dödslängtan så? Der har været et par gange tilbage for mange år siden. Og jeg tænkte, det her er sgu ikke sjovt, vel?
Jeg tror egentlig godt, det ville ikke gøre noget, om man sådan ikke vågnede op i morgen, ikke? Jeg tænkte også på, jeg kunne jo egentlig godt slutte det. Man hørte historier, der lå på Hornbæk om folk, der var kørt i havnen, og som ikke blev fisket op, før det var for sent. Og det kunne da også være, at jeg kunne gøre det. Men det er meget kort. Det var sendt samtidig. Så har de eftersøgt dem. De får den først i morgen. Det er skidt ærgerligt. Og jeg ringer rundt, og jeg tror, om de har leveret noget her i Københavnsområdet, fordi så kunne jeg få dem derfra. Og det var det ikke. Og så ringer jeg til vores almindelige smed og mekaniker og en anden kollega og hører, om der var noget, som lå inde med. Asger, jeg er færdig! Den der 22 mm. Men det kommer i morgen, så får vi det på i morgen, desværre. Det er lidt dårligt sammen. Nu kommer Ja. Torbjørn fra Sverige, ikke? Ja. Ja, han ringede også tirsdag, ikke, tror jeg, for at fortælle, at det ikke var kommet. Men så er det bare, når det er dag til dag, så må man jo bare ringe til lidt op. I må sende noget nyt, ikke? Ja. Det er vel ikke det store high-tech. Og vi igen, kunne det komme her torsdag morgen jo. Altså, det er bare nogle gevinstting, det er fantastisk, ikke? Irriterende, mand. Så I laver faktisk også helt støtlisten, for kan man sige, for hvad der hører til, altså toiletter og putter der. Nej, det gør vi ikke. Og Altså, skærme, der er det ligesom med andre ting, at der skal vi have en specifikation på, hvad der skal være. Og helst også, hvilket type det skal være. Ikke? Sådan at vi kan gå ind og sige, at her skal være det her komfur, et Eno, Soplus 43, et eller andet. Ikke? Og en af de ting, vi har talt om, det er, at når Anders vender med båden, så skal et sejl, som overlapper riggen, bevæge sig hen over masten og riggen, inden den kommer på plads igen på skødeskinnerne. Og derfor var en ideen på et tidspunkt at lave et sejl, der var det, man kalder en 100% selvslående sejl. Det har vi valgt fra igen, fordi at dem, der har lavet teknikken og styringen, de har sagt, at de kan godt håndtere, at sejlet bliver trukket hjem på skødeskinnerne. Så vi er tilbage til et traditionelt storsejl og Genua. Du ser her, hvis du kigger på det, Anders, så er der skåret lige ned i midten af sådan et bånd. Det är dags för den årliga julfesten med hemvändande vänner. För omväxlings skull börjar den på varvet hos Anders. Flera i gänget var med olyckskvällen. Mikael var först att kasta sig i vattnet efter Anders. Det er mørkt, og det er sent, og vi har været i gang hele dagen, og en god aften, ikke, som så får en lidt uheldig afslutning. Lidt uheldig afslutning, må man sige. Ja. Jeg tror, at i de situationer reagerer man bare, som man skal. Altså. Der er ikke så meget at være. Nå, men altså, du ved, Anders var en halv meter under vandet, da jeg kom i vandet, ikke? Og ligesom, du ved, hvor fanden er han henne, ikke? Altså, jeg hoppede i, da jeg var på vej ned, der lå det faktisk overfladen. Og da jeg var nede i vandet, kunne jeg ikke se dig. Og så måtte jeg jo ligesom, du ved, finde dig dernede, ikke? Hydraulik
til at styre båden, som er med sejlene og bom og de ting. Ja. Så det håber vi fungerer. Det er ret vigtigt. Jeg gav 25.000 engelske pund for hydraulikdelene. Ja. Så det har taget meget på mit budget at få den del med. Men uden det, så kan vi som handicappede ikke sejle det. Jeg kan jo hjælpe Anders med det, og det er jo det, der tæller for mig. Da Anders fik realiseret modellen, så blev jeg ligesom bekræftet i min tro på, at han også kunne løfte en større opgave. Jeg må indrømme, at fra start tænkte jeg nogle gange, det havde måske været godt med et lidt mindre projekt. Under den här fasen av byggnationen får Sven Lehmann besked om att han har prostatacancer. Allting vänds på nytt, upp och ner. Jeg synes, efter jeg kom til skade, så har jeg jo lært min far at kende på en helt anden måde, end jeg gjorde før. Som dreng arbejdede han meget. Vi så ikke så meget til hinanden, så det gjorde noget. Men efter min ulykke, der er han jo blevet hvad kan man sige, udover at være min far, han er også blevet en betroet ven. Det er helt sikkert på et helt andet niveau, end jeg havde forestillet mig. Jeg vil ikke sige, at der kommer noget godt ud af, særlig meget godt ud af sådan en ulykke, men jeg er sgu ikke sikker på, at vi havde haft lige så tæt venskab, hvis det ikke var fordi, at jeg var kommet til skade. Når det er sagt, og det sætter jeg helt vildt meget pris på, så har jeg også været parat til at smide bådprojektet når som helst. Hvis det var, at det viste sig, at min far var hårdere ramt af det her prostatacancer. Jag ser mycket av min far i Sven. En generation fostrad i en samhällsordning då det sågs helt naturligt att mannen skulle vara uppslukad av sitt jobb, sin fritid. Vi barn hade ju en mor som tog hand om oss. Far var kapten, trygg och stark. När han ville vara för sig själv gick han på sjön. Men han byggde båten själv och en sommarstuga till oss tillsammans med sin far. Sådan ville jag också bli när jag blev stor. Så tog cancern honom och han fick inte berätta för mig allt vad han hade lärt sig av livet. Ska nu inte far och son Lehmann få se sin dröm förverkligas ihop? eller andet sted har jeg godt vidst, at jeg var handicappet. Men jeg har sådan stillet mig selv det spørgsmål, er jeg nu? Sover jeg nu, eller er jeg vågen? Jeg håber, at
at jeg er vågen. Og det er rigtigt, at jeg stadigvæk går. Så der er jo sådan en anden form for tvivl, om jeg godt ved, at jeg er handicappet. Men alle drømme, der går jeg. Står på ski, spiller tennis og fodbold. Men jeg ved godt til sidst, at et eller andet sted, så bliver jeg nok nødt til at tjekke, om drømmen er virkelig. Fordi jeg har måske en type, ikke? Og desværre, jamen, når man vågner op, så er det sgu det samme. Båtbygget flyttar utomhus. Insidan av skrovet har delvis formats om. Finjusteringen tar nu vid. Men elektroniken är extremt känslig och specialister måste kallas in. Der har jeg besøg af en fyr fra England for firmaet Computer Yard, som kommer for at tjekke, at elektronik og program, software er installeret rigtigt på min båd. Jeg er meget spændt på, hvad han siger til det, fordi det er ret afgørende for, om vi kan komme til at styre båden selv, om det virker. Så jeg venter på, at han kommer ned op for båden lige om lidt, og forhåbentlig siger, at det er installeret rigtigt, og vi bare kan gå videre. It's the first automatic sailing boat in the world this year, and that's why it's so interesting to be a part of, for sure. The most difficult thing is simply that it is quite complicated. It is different for every boat, and therefore each one has to be tailored to the boat. It's not like a simple box that you just plug in. I'm afraid the immediate problem is Bo was quite right. I was surprised when those little PCBs are damaged because they were incorrectly wired. Nå, har du hørt? Nej, jeg synes det var lidt. Da du sagde, har du hørt, så tænkte jeg, nu vil jeg ikke høre mere. Det er fejlforbundet fra deres underleverandørs side. Så begge print tager han med ud nu og med hjem. Og jeg er lige ved at mærke op, og så fotografere forbindelserne. Men det var fejlforbundet. Det er et eller andet sted, det er jo rart at vide. Ja, fordi så har vi jo fundet fejl. Ja. Nej, det kan jeg forstå godt. Ja. Till slut får Anders de goda nyheterna. Han kommer kunna styra och segla båten själv. Ja, här är ju underbart ju. Din far, ja. Även om det återstår en hel del detaljer tillåter vi oss att fira. Vi smakar på ett stordåd, känner historiens vingslag. Den första förlamade människan i egen majestät ute på havet. En Columbus i dataåldern. En ensam stålman på väg att landa på månen. Berättelsen om båten och vänskapsbanden till Anders har vävts samman till ett stycke levnadskonst i mitt universum. Konsten att leva i nuet. Krävs det kanske en råg av tragik omkring oss för att hålla våra ögon öppna? Tja. Arbetet och resorna har i alla fall hjälpt mig att hålla tillbaks en livskris. Förhindrat en begynnande depression att få fäste på djupet i min själ. Så mycket vet jag. Ännu en sommar passerar. Båtbygget hamnar i tidsnöd. Små detaljer försinkar premiärturen. Hösten kommer och allt skjuts upp över vintern. Samtidigt som Anders sittsår inte vill läkas. Han tvingas med jämna mellanrum besöka specialistsjukhus.
Ja, tryksår er meget almindelige desværre for rygmarvsskade, fordi man ikke kan mærke, og så får man et tryk, der udvikler en nekrose, og så er der et hul, og der får man meget let infektion i. Og stedet de placerede er jo præcis over sideknoglerne. Det mest almindelige, eller et af de mest almindelige steder at få tryksår. Man kan få knoglebetændelse af det her, man kan for den sags skyld også få en blodforgiftning af det, så det kan være særdeles alvorligt, hvis det ikke bliver behandlet. Ja, der sker noget, ikke? Ja, der er det kun undermineret sådan et stykke her. Så den, der er den mindste at se på, er den mest underminerede af de to. Og den, det er jo pænt. Der er ikke noget, jeg vil komme efter. Der er ikke noget, jeg skal hverken skære eller gøre noget i der. Hvad med det andet? Det kan du ikke se noget, vel? Såret var lidt pænere, end det var sidste gang. Nu har vi set det nogle gange, og det heler ganske langsomt op over adskillige måneder. På hans højre side er der et lille sår med en lille åbning på få millimeter, men med en underminering på op til 4 centimeter. Mit liv fungerer, som det er nu. Selvom jeg har sårene, jeg har det godt. Men det er selvfølgelig irriterende hver dag at skal have sygeplejersker eller plejepersonale til at tilse dem og ordne sårene, ikke? Ja, det har stået på vi snakkede om det i dag, det har næsten været lige under 2 år, ikke? Hver dag, og så har jeg spist penicillin også, ikke? Ja. Så det er lang tid. Ja. Sjösättning. Efter närmare 7 år är projektet så gott som i hamn. Ser det ut som. Men finputsningen ska ta ytterligare 1 år i anspråk. 1 år av Anders dyrbara tid. Under en av slutinspektionerna stöter jag på Anders första hjälpare som bara en månad efter olyckan sådde frøet om båtprojektet. Vi har snakket meget om båd, fordi det var jo i opstartsfasen for Anders. Og noget med at fokusere lidt på nogle andre ting end det at være handicappet, så har det været rigtig godt, at vi har kunnet have noget fælles interesse og kunne snakke om, hvordan sådan en båd bliver skruet sammen og sådan noget, ikke? Så det har vi hygget os rigtig meget med. Jeg vidste jo, at Anders var ingeniør, og det at komme over så voldsom en skade, allerede på det tidspunkt kræver det utrolig meget viljestyrke og utrolig meget mod på livet. Så det at bygge sådan en båd her ser jeg ikke som det store problem. Det er selvfølgelig en stor udfordring, men udfordringen ligger i at komme videre i sit liv, når livet lige pludselig handler om, at man ikke kan klø sig selv på næsen. Sådan nogle helt elementære ting for os. Så der ligger udfordringen, og den har han gjort til fulde.
det nok er, at livet har lært mig, at det er nu, du skal gøre noget, fordi du ved aldrig, om du træder ud for en bil i morgen, og så nede forbi. Og at man selv påvirker. Gør du nogle gode ting, bliver du glad. Bliver du glad, kan du gøre endnu flere ting, der er gode. Kan du blive endnu mere glad. Omvendt også. Har du dårlige dage og er negativ, i omgivelserne også påvirket, så bliver det negativt. Det er enormt lækkert at komme ud på vandet og være i kontrol. Så jeg vil sejle derover, eller jeg vil sejle derover og mærke båden krænger. Jeg krænger heldigvis ikke så meget på platform, men man kan godt mærke, at der er dynamik omkring det. Det var nok noget af det, jeg har søgt allermest. Det var at få en oplevelse, hvor der var, man fornemmer, at der er lidt power, der er energi og fart over det. Det har jeg ikke haft i 10 år. Rörelsefriheten. Ja, att det har fått tillbaka den. Ja, jeg synes, det er et kæmpe krydderi, hvis man kan sige så. Ekstra krydderi for min selvværelse, at man kan sådan noget her. Men jeg har jo også et godt liv uden det. Altså, hele processen, arbejdet med det har også været altid. Anders kom ut på havet igen nästan exakt 10 år efter seglatsen med kompisarna. Mitt filmäventyr sträckte sig över halva den tiden och jag kan sakna den resan med kapten Anders. Den kändes på något sätt på riktigt, på liv och död. Eller den påminde mig om skillnaden.